Et lille års tid tilbage, hvor flere hundrede forventningsfulde sangere aflagde prøve. Under overvågning af soldater fra Les Misérables er en anden kandidat ved at varme op ude i forlokalet. Her er det Martin Loft, som giver sin version af Morgen på Atlantis. Han er nu med i koret i samme sang, hvor Johnny Jørgensen er solist. Takket være